Dette er lyden af Eno, Innovationsgymnasiets elevpodcast. Du lytter til Uden for Pensum, podcasten, hvor vi snakker om alt det, der ikke står på pensumlisten. Mange unge, heriblandt også gymnasieelever, kæmper med hver deres ting. Om det er diagnoser, problemer derhjemme eller det mentale, der driller, så kan det alt sammen gøre hverdagen mere udfordrende. Hvordan balancerer man gymnasielivet samtidig med at have sig selv med? Hvilke udfordringer opstår der mellem eksamener, karakterer og kæresten, der slår op? Nogle kæmper mere end andre for at kunne følge med, men måske har vi også mere til fælles, end vi tror. Velkommen til Uden for Pensum. Jeg er vært Simon, og ved siden af mig har jeg Oscar. Hej så. I dag der tager vi hul på et lidt sårbart emne for nogen. Nogle de er mere ramt af det end andre, men vi tror faktisk, at bag facaden, så er der faktisk flere, der går og kæmper med nogle ting, der gør hverdagen sværere, end man lige går og tror. I dag der har vi fået en gæst med. Hej, og velkommen til dig, Anna. Tak skal I have. Vil du kort introducere dig selv? Ja, det kan jeg godt. Jeg hedder Anna, og jeg er 19 år gammel. Jeg bor på Vesterbro, og til daglig går jeg i 3.G her på Eno. Og ellers så arbejder jeg i NAMET i min fritid, og jeg er diagnosticeret med ADHD og depression. Okay. Yes. Skal jeg lige starte med at fortælle, hvad jeg går med? Jamen, jeg er diagnosticeret ordblind. Blev jeg tilbage i 9. klasse, så det er ikke så mange år, jeg har vidst det. Og så har jeg også en far, der er alkoholiker. Ja. Yes. Og jeg har ikke nogen bogstaver eller diagnoser, men jeg er blevet testet for ADHD, og føler også nogle gange, at der kan være noget svært i gymnasietiden med det med at balancere afleveringer og det sociale liv osv. Og så har jeg i en periode i 1.G haft en lille snart af angst, der drillede mig lidt i nogle sammenhænge. Så vi skal jo komme ind på lidt af hvert i dag. Yeah. Men Anna, kan vi starte med dig? Og så, hvad har været sådan det sværeste for dig igennem din gymnasietid? Nu går du i 3.G. Ja. Jamen, altså jeg tror, sådan det jeg føler, der har været mest udfordrende, det er nok det med sådan at holde struktur, når det kommer til at gå i gymnasiet, fordi det er meget sådan, der er rigtig mange ting, der sker på én gang, og man skal huske mange ting, og der er mange ting at lave, og sådan, så jeg tror det der med, at man har så mange bolde i gang på sådan én gang, og man har også et fritid, og man har også et arbejde, og man har også en familie, og jeg har en kæreste, så der er sådan mange ting, der sådan skal balanceres, så jeg tror, at det, der har været allermest udfordrende med mig, det er både at kunne følge med i timerne og gå i skole, men også det her med at altså i fritiden kunne lave mine afleveringer til tiden, huske det, og kunne lave altså sådan opgaverne ordentligt. Det er sådan noget, det jeg sådan tænker, det virker bare så uoverskueligt, sådan rimelig ofte. Altså, der er jeg jo fuldstændig enig med Anna. Altså, det der med struktur, nej, hvor kan det være svært nogle gange. Altså, man har både arbejde, man skal til, så går man til noget træning eller et eller andet, så skal man mødes med vennerne, så skal man i byen, og så kommer der altså også de der afleveringer, som skal nås at lave. Ja, præcis. Ja, det er tit, man ender med at skulle udskyde dem helt til sidst. Ja, lige præcis. Ja. Så, og det tror jeg, der er mange, der gør. Altså, jeg tror, at det er meget sjældent, der er nogen, der sådan går i gang i god tid, fordi man bare tænker sådan, ja, det kan jeg sagtens nå. Altså, det skal jeg nok nå, ja. Og så ender man med at lave det 6 timer, før den skal afleveres. Ja. Er du god til at have nogle aftaler med lærerne, sådan om... Jamen, der kan være noget hjælp? Ja, det synes jeg faktisk. Altså, jeg synes generelt, at jeg har nogle rigtig forstående lærere. Ja. Altså, sådan, jeg synes, de er ret gode til, hvis ikke kun mig selv, men også mine klassekammerater kommer og siger sådan, fuck, jeg er presset. Sådan, jeg kommer ikke til at kunne nå det. Nej. Synes jeg rimelig tit, de er søde til at udskyde den sådan en dag eller 2. Ja. Jeg gør det ikke så ofte, fordi jeg prøver virkelig at blive bedre til at lave dem til tiden, og virkelig sådan, okay, nu går jeg i gang en uge før, og så skriver jeg bare lidt på den i løbet af ugen, så jeg ikke skal sidde med det hele selv, så jeg vil sige, at jeg har aldrig afleveret en aflevering for sent. Men du har prøvet det der, hvor at du sidder i sidste øjeblik, og du uden tvivl. Ja, jeg tror ikke, der er ikke nogen tysk aflevering, der er lavet på mere end 2 timer. Men jeg tænker også, Oscar, at du sidder også nogle gange i sidste øjeblik med en aflevering. Gør du ikke det? Jo, men jeg er faktisk her i sådan 2G og 3.G, jeg er begyndt at sidde meget inde på Det Kongelige Bibliotek. Så, det er altså et lifehack. Ja, det er det. Ja, det er det virkelig. Det er faktisk virkelig et lifehack. Jeg skulle lige til at sige, finde et eller andet sådan sted, hvor der er helt stille, og der ikke er nogen, fordi nogle gange så føler jeg også... kaffe eller... Præcis, eller derhjemme, så ens mor lige pludselig råber, at man skal hjælpe med sådan noget, og så ryger man fuldstændig ud af det der flow. Ja. Men det kan bare være svært, altså der, når man så får den, og så står der er 3 uger til. Hvorfor skal jeg gå i gang med den nu? Præcis, ja, 100%. Og det giver jo ikke nogen mening nogle gange, vel? Altså. Jeg skal lige have mindsetet på det rette her, men... jeg føler i hvert fald for mig, det blev bedre i 3.G. I 1.G, der var det... Ja, der slækkede man ret meget på det. Men jeg føler også, jo mere man går i gymnasiet, jo mere bliver man også sådan...
okay, måske bliver jeg faktisk... Nu kender jeg mig selv nok til at vide sådan... Jeg kan godt lave den 2 dage før, men jeg burde måske lave den 5 dage før. Ja. Det ikke? Man får en mindre stresset dag og sådan noget. Ja, præcis. Og sådan, jeg tænker også sådan... Altså nu, jeg ved for eksempel sådan... Jeg ved også, hvor lang tid du for eksempel tager mig at lave en redegørelse. Sådan, det tager ikke mere end 40 minutter, så er jeg færdig med den, hvor man godt ved, sådan en analyse kan godt tage sådan 3-4 timer. Ja, Så sådan, jeg tror også, jo mere man går i gymnasiet, jo mere finder man også ud af sådan... okay, sådan det, hvis jeg kan klare den her sådan del af det, eller gøre det på så kort tid, så kan man ligesom lidt bedre strukturere det ud også. Ja. Ja, men jeg synes i hvert fald virkelig, at det der kongelige, det har hjulpet mig i hvert fald meget med at koncentrere mig. Fordi jeg har tit oplevet det der med at sidde derhjemme, og så bliver man bare forstyrret alt muligt. Ja, lige præcis. Altså, så finder man en eller anden gammel ting, eller et eller andet, og så sidder man lige med det i noget tid. Ja. Kommer bare væk fra den aflevering. Men det er det. Nu er vi jo alle sammen enige i det der med struktur. Det tror jeg til gengæld også, at der er rigtig mange andre, der har lidt svært ved, uanset uden tvivl, hvor de er. Så struktur, det er jo helt klart noget, der kan drille mange gymnasieelever. Ja, er der andet, I føler, som du kæmper lidt med, ud over struktur i hverdagen? Altså, jeg føler bare det der med, jeg tror, at sådan, det er sådan lidt manglende tid nogle gange. Sådan det der med, man har... Der er for lidt timer på døgnet. Der er lidt for lidt timer på døgnet, fordi jeg tror, altså sådan, man har jo lidt lyst til at gøre alt på samme tid. Ja. Altså sådan, man vil jo både gerne gå i skole, op og arbejde, og være sammen med sine venner, og sin familie, og faktisk også bare være alene. Så sådan, jeg tror også nogle gange, det der med at prioritere sin egen tid, kan godt være rigtig svært. Og måske også noget, der er mange, der synes... Præcis, og også det der med, jeg tror, der er mange, både sådan noget med FOMO, men også sådan det der med skyldfølelse af, men sådan, okay, shit, jeg bliver måske faktisk lige nødt til at prioritere mig selv nu, og så føler man måske sådan, man skuffer andre på baggrund af det, ikke? Ja. Men det der bliver snakket lidt om med det sociale liv på gymnasiet og sådan noget. I 1.G, der havde vi jo en hyttetur til Hillerød. Den var jeg jo faktisk ikke med på, for det var i 1.G, hvor jeg havde det lidt svært til at starte med. Jeg endte med lige at komme på nogle undskyldninger og lyve mig lidt ud af det, men det var det med mange nye mennesker og nyt sted, og man skulle derop, og jeg vidste ikke rigtig noget, så tænkte jeg, der blev jeg lige hjemme. Ja. Det samme gjorde jeg faktisk med studieturen. Det har virkelig fortrudt sig, fordi at jeg har det meget bedre i dag, men dengang var der noget, der drillede. Så jeg blev hjemme for studietur og havde noget undervisning her på skolen, sammen med et par andre elever. Men Anna, du tog jo med på studietur, ikke? Ja, det gjorde jeg. Hvordan var det? Ja, altså... Noget en tur? Det led jo egentlig rimelig godt. Jeg var nervøs op til? Ja, meget nervøs. Jeg var mere i sådan panik med, at jeg var sådan, fuck, det er langt. Altså, jeg var i Frankfurt. 10 eller 12 timer i bus, så jeg var sådan, altså, hvis der sker noget, så er jeg er langt væk. Altså, jeg er virkelig langt væk. Og jeg tænker egentlig ikke sådan... Op til det, så er jeg meget nervøs, og jeg kan også huske, at jeg sådan siger farvel til min mor. Vi tog jo afsted søndag morgen, min mor havde kørt mig herind. Så begyndte jeg også at græde, og jeg gik fuldstændig i panik. Jeg var sådan, fuck, hvad hvis der sker dig noget? Hvad hvis der sker mig noget? Sådan, vi er langt væk fra hinanden. Og så begynder bare at køre. Jeg skulle til at sige, jeg var ude i alle scenarier. Altså, og så tænker jeg sådan, okay, nu gør jeg det bare. Sådan, fordi min sådan fordel nogle gange, det er, at jeg kan både slå min hjerne lidt fra, og være sådan, okay, nu glemmer jeg det bare. Nu gør jeg det bare. Sådan, så er der bare ikke nogen, altså så må jeg tage konsekvenser bagefter. Ja. Så jeg tog med. Det gik egentlig fint nok. Busturen helt clean. Men du tænkte sådan det værste inden? Altså det værste scenarie? Uden tvivl. Altså sådan, lige inden jeg stiger på bussen, der er sådan, jeg tror, at min mor skal dø, alle skal dø rundt omkring mig. Sådan, jeg går sådan helt i panik. Jeg er sådan, hvad hvis der sker noget? Eller hvad hvis bussen vælter på vejen? Eller sådan, jeg er ude i du er ude i sådan nogle crazy ting, jeg er ude i alle scenarier, ikke? Nej, præcis. Og jeg var også sådan, bagefter så tænkte jeg også bare sådan, altså, hvad tror du selv? Der sker jo ikke noget. Nej. Så jeg tager afsted. Busturen, den går så fint. Vi har det jo sygt sjovt, så jeg glemmer faktisk fuldstændig alt om det. Jeg er i gang med... Det er jo det kan gøre. Altså, hvis man er presset og sidde med nogle kammerater eller nogle venner og grine, og sådan noget, så lige pludselig glemmer man bare alle sine overtanker. Ja, og jeg fik 2 sæder for mig selv, så jeg kunne også sove, og det var fantastisk. Det er god luksus. Det er mega luksus. Og så vi ankommer til hotellet der om aftenen, og jeg vil så sige, det hjalp ikke på det. Det var et mega sketchy sådan neighborhood. Jeg var sådan lige der så, hvor vi skulle bo, så var jeg sådan, det hjælper ikke på det der. Det hjælper virkelig ikke på det. Men jeg er sådan, okay, keep the positive mind. Jeg er sådan, okay, nu er jeg ankommet. Sådan, der er ikke rigtig noget at gøre. Så jeg er sådan, okay, whatever. Kommer på værelset. Det går ikke sådan super godt. Vores værelse er mega klamt. Der er ikke blevet gjort rent, så vi går ned og klager i receptionen for et nyt værelse. Det nye værelse, det er ikke meget bedre, men vi er sådan, okay, der er jo ikke noget at gøre. Altså, sådan, det er ikke en fed start, det er ikke verdens fedeste start, men jeg er sådan, okay, nu er jeg her, så jeg må også bare lidt få det bedste ud af det. Og vi tager sådan vi skal ud og spise, du ved, og
mig og nogle af pigerne fra klassen, vi vælger at spise pizza, og det går egentlig fint nok. Jeg glemmer lidt alt om det igen. Og så kommer vi hjem, og vi skal til at sove. Og jeg vidste godt, jeg kan ikke sove ude. Altså, jeg hader det så meget. Hvorfor? Jeg har virkelig meget hjemmevæg. Ja. Og jeg ved, det har jeg altid haft. Ligesom jeg var helt lille. Jeg har aldrig sovet ude som barn. Jeg hader det. Så jeg er sådan, da jeg skal sove, så jeg kan ikke sove. Jeg vender og drejer mig 1000 gange. Lå bare vågen i Frankfurt. Jeg lå 12 timer væk. Ja. Og jeg tror, jeg falder i søvn, da nogle af de andre piger vågner 6:00 for at skulle op og i bad. Der falder jeg i søvn, fordi så ved jeg, at der er nogen vågne, så hvis der sker noget, så er der sådan nogen, der ligesom sådan er der, ikke? Ja. Så det er det der med, at du ikke vil have, at alle sover? Ja, jeg tror lidt, det er i hvert fald det, der spiller ind. Jeg kan ikke rigtig, sådan den dag i dag, tænker jeg stadig sådan, hvad fanden var det egentlig, som gik så galt. Men jeg falder i søvn sådan halvt omkring 6:00. Og så skal vi jo op igen sådan noget 7:00, så jeg sover en time, og jeg går ned til min dansklærer Mikkel, som er med på turen, og siger, Mikkel, altså, du kan ikke forvente noget af mig i dag. Jeg har sovet en time, jeg kan ikke sove, jeg er i panik, sådan, jeg ved ikke, og Mikkel han er sådan rolig, og vi er her på hotellet, hvis der sker noget. Mikkel havde værelse ved sådan 2 værelser ved siden af mig, som sådan, hvis der sker noget om natten, sådan, vi er her alle sammen, sådan, der sker ikke noget. Og jeg var sådan, ja, sikkert, men sådan, jeg kan bare ikke sove. Og vi skal ud på sådan noget sightseeing-agtigt, og jeg glemmer lidt alt om det igen, men jeg er selvfølgelig meget træt, så lige så snart jeg sætter mig ned, så er jeg ved at falde i søvn på en eller anden bænk i Frankfurt. Så det går egentlig fint nok, og sådan, min eneste mål for turen, det var, at jeg skulle i Primark, som er sådan en... Kom du i Primark? Jeg kom i Primark. Sådan. Ja, og vi fik sådan noget shoppingtid, så jeg var sådan sammen med en fra min klasse, der hed Sille, og jeg var sådan, vi skal bare nå alt, så vi når samtlige butikker på 2 timer, så er jeg sådan, okay, nu har jeg i hvert fald, nu er der endnu et hak på listen. Og så kommer det til om aftenen, dagen efter, hvor jeg skal sove igen. Men sådan noget som at gå rundt i sådan en stor by, som du ikke rigtig har været i før, bare med dine venner, og gå i Primark og ud og shoppe og sådan noget. Det driller dig ikke? Eller sådan, nej, ikke så meget, fordi jeg tænker sådan, okay, der er andre mennesker. Jeg er sammen med folk fra klassen, så hvis der sker noget, jeg er ikke alene. Sådan, hvis der sker mig noget, så er der nogen, der sådan, kan hjælpe mig. Ja. Eller hvis der sker de andre noget, så kan jeg selv hjælpe. Så jeg tror, jeg er sådan rimelig tryg i, at jeg ved, okay, jeg er sammen med andre. Jeg er ikke sådan alene. Og vi kommer hjem på hotellet, efter vi har været på sådan noget sightseeing, og vi har været oppe i det der er sådan en tårn, hvor man kan se hele byen og sådan. Og så kommer vi hjem om aftenen, og jeg skal sove igen, og jeg kan ikke sove. Altså, jeg vender, og jeg drejer mig, og jeg kigger på min telefon, og jeg kan ikke sove. Og du har fået 1 time søvn? Jeg har fået 1 time søvn, og jeg kan ikke, altså, når jeg siger til jer, at jeg følte simpelthen, at jeg havde været vågen, eller jeg havde sovet i 16 timer, og jeg ikke kunne falde i søvn igen. Altså, der var ikke en eneste dråbe i mig, hvor jeg tænkte, jo, jeg kunne godt mærke, at jeg var træt, men jeg kunne bare ikke sove. Sådan, jeg kunne godt mærke, at min krop var træt, mit hoved var træt, men jeg var sådan, jeg kan bare ikke sove. Altså, var det sådan ren frygt, eller hvad var det? Jamen, jeg tror mere, jeg var meget... Min mor er min bedste ven, altså bedste veninde, uden tvivl. Så jeg er altid meget bange for, at der sker hende noget, når jeg er væk. Så jeg tror også måske, det har været det, der har spillet lidt ind, at jeg har været sådan, okay, altså, hvad hvis der sker min mor noget? Jeg er 10 timer væk i bil. Jeg kan så du ligger bare og overtænker alt? Jeg overtænker alt. Jeg er sådan, hvad hvis min bedste veninde, Josefine fra klassen, ligger ved siden af mig? Sådan, og der var også på et tidspunkt, hvor jeg var sådan mærket hendes puls, for jeg var sådan, hvad hvis hun dør? Nej. Ja, så jeg er sådan ude i... Altså sådan alle om folk trækker vejret. Ja, præcis. Alle fuldstændig voldsomme scenarier, fordi jeg er sådan, hvad hvis der sker mig noget? Hvad hvis der sker dem noget? Hvad hvis der sker nogle af de andre noget? Hvad hvis der sker min familie noget? Så jeg overtænker alt, og jeg er også sådan, hvad hvis der er nogen, der sådan kaster en sten igennem mit vindue? Lige om lidt, jeg er ude i sådan... Det er sådan noget, der virker helt præcis, det virker, og når jeg også sådan tænker tilbage på det, så er jeg bare sådan, slap nu af. Altså, selvfølgelig sker der ikke sådan noget for dig. Det er så nemt at sige for dig bagefter. Hvad fanden lavede du? Ja, og sådan, så jeg sover heller ikke den nat. Jeg vågner, eller de andre vågner, og de er sådan, har du sovet? Og jeg ligner jo en, der har taget, jeg ved ikke, hvor mange stoffer i. Mine øjne er helt røde, de er sådan helt hævet. Sådan, man kan bare, altså mine øjne, jeg er sådan helt mørk under øjnene, og man kan bare se, altså, den er helt gal. Og så sætter jeg mig ned for, sammen med nogle af de andre, at se noget fodbold. Og så kommer Mikkel gående forbi, og så spørger han sådan, nå, Anna, sådan, hvordan gik det? Sådan, fik du sovet? Og så bryder jeg bare fuldstændig sammen. Altså, jeg bryder bare ud i gråd. Jeg græder, og jeg græder. Jeg er sådan til Mikkel, jeg kan ikke være her. Det kan jeg ikke. Nede i den der opholdsstue med de andre? Ja, eller sådan, der var sådan en lille, det var sådan en stort opholdsstue, og så var der sådan en lille gang. Og så siger jeg sådan til Mikkel, prøv, jeg kan ikke være her. Altså, jeg bryder ud i gråd. Jeg græder, og jeg græder. Altså, sjældent har jeg oplevet mig selv græde. Så det er det, han kommer ned og spørger dig, om du er okay? Så går klappen bare ned. Ja, jeg tror, det er sådan ligesom sådan, du ved, det har været sådan en vandglas, og så kommer den sidste dråbe, og så siger det bare, Så
jeg har sjældent har jeg oplevet mig selv, og jeg var sådan, jeg kendte jo godt Mikkel på et tidspunkt, men ikke så godt. Og jeg var sådan til Mikkel, jeg kan ikke være her. Jeg kan ikke være her. Du, altså, jeg var også sådan, til sidst, så var jeg så meget i panik, at jeg kunne huske, jeg var sådan, hvordan kommer jeg hjem herfra? Sådan, hvad hvis jeg køber en eller anden flaske alkohol, og bare bliver sendt hjem? Altså sådan, jeg var ude i alle scenarier for at komme hjem. Ja, og jeg kan huske mig og Mikkel, vi står i den der gang i sådan, måske sådan en halv time, 40 minutter, jeg græder, og så tænker jeg, okay, nu er jeg alligevel i gang, så fortæller jeg bare alt. Jeg er sådan, Mikkel, prøv at jeg har depression, og jeg har ADHD, og jeg kan ikke klare at være her. Og hele smøren han kommer bare kastet Mikkel, alt det hoved på sig. Han står bare der bare sådan, ja, okay, okay, super. Og sådan, må være i chok. Ja, altså. Virkelig. Jeg tror, jeg har også været bagefter og været sådan, ej Mikkel, sorry. Men heldigvis så var, jeg tror, at det bedste scenarie, der kunne ske, det var Mikkel, der var der. Fordi han var så sød, og han var så forstående, og jeg kan bare huske, at jeg sådan, må jeg godt give dig et kram? Og Mikkel er sådan, ja, selvfølgelig må du det. Og sådan, der er ikke noget tidspunkt, hvor jeg sådan giver slip, for jeg kan bare huske, at jeg var sådan endelig, så var jeg sådan, alt det der sådan vægt, der havde været på min skulder, det var bare væk. Og sådan, nu er jeg endelig, nu har jeg endelig fået det væk. Jeg har sagt det til nogen, sådan, jeg behøver ikke holde det tilbage mere. Næsten, du kunne mærke fra det ene øjeblik til det andet, så... Jeg var bare sådan, fuck mand, endelig. Ej, det var dejligt. Ja, det var virkelig rart, så jeg snakker med Mikkel, og Mikkel er sådan, Anna, for din egen skyld og for vores skyld, du skal ikke være her. Du kan ikke være her. Vi kan ikke fortsætte. Og jeg var sådan, så fair. Så jeg ringer hjem til min mor og far, og jeg er sådan, mor, jeg bliver nødt til at tage hjem. Altså, jeg kan ikke være her. Og min mor, hun er bare sådan, det er så fint. Jeg finder en flybillet. Det, der så skete, det var sådan rent praktisk, så var det sådan noget med, min mor, hun ringede til Kim, som vores vicerektor, og så aftalte de noget indbyrdes, fordi det var også noget med min sikkerhed og rejseforsikring og sådan noget, ikke? Men jeg tror om aftenen, da jeg har sagt det til Mikkel om eftermiddagen, der hopper jeg på et fly hjem. Så mig og Mikkel kører ud i lufthavnen sammen. Og han følger dig også derud? Ja, han følger mig også ud. Vi tager en taxa derud. Jeg sætter min bagage af, og jeg tager afsted. Og altså, jeg er ikke... På det her tidspunkt, der er jeg faktisk... Jeg er ikke engang i panik mere, fordi jeg er sådan, okay, jeg ved, jeg skal hjem. Jeg har en times flyvetur foran mig, sådan... Lidt noget andet end 12 timer i en bus, ikke? Ja, så jeg var også sådan, jeg havde ikke så meget panik, og sådan, jeg er heller ikke så bange for at flyve, heldigvis. Det rører mig overhovedet ikke, så jeg var heller ikke sådan, fuck, jeg skal flyve alene. Det var slet ikke, jeg var bare sådan, okay, jeg skal hjem. Endelig skal jeg hjem. Så du kunne mærke, du var på vej hjem igen, jeg kunne bare mærke, jeg var sådan, det var som om, finally. Altså sådan, så jeg flyver hjem, og flyveturen går så fint, og min mor, hun henter mig i lufthavn, og lige så snart jeg ser hende, jeg bryder bare ud i gråd igen. Altså, jeg var sådan, jeg skulle aldrig have gjort det. Hvad laver jeg? Hvorfor advarede du mig ikke? Og jeg var bare sådan... Og så, du ved, min mor, hun var bare sådan... Skulle vi prøve noget nyt? Og sådan, hvad hvis du ikke havde taget afsted? Og sådan, du ved, du gjorde dit bedste, og det er så fint, og nu er du hjemme, og alt det der, ikke? Og jeg var sådan, ja, det er rigtigt. Og så da jeg kommer hjem, så sover jeg i 19 timer. Så den rigtig ud. Ja, lige præcis. Så du har bare heller ikke fået noget søvn. Jeg har ikke fået noget søvn, og jeg lige så snart jeg ramte min egen seng, jeg var sådan til min mor, sådan, du hører ikke for mig i et døgn. Altså, jeg var helt færdig. Den dag i dag, fortryder du så, at du prøvede at tage med? Eller er du stolt af dig selv? Altså, jeg vil sige det sådan, at jeg tror, jeg vil aldrig udsætte mig selv for det igen. Fordi jeg kan huske, hvor presset jeg var, og jeg synes, det var rigtig ubehageligt. Altså, er det noget af det mest pressede, du har været? Det er noget af det mest pressede, jeg nogensinde har været. Også fordi det går så meget ud over, altså så meget mentalt, at det også går ud over det fysiske. Altså lige pludselig havde jeg jo ingen appetit, og det er jo bare så ubehageligt, når man ikke spiser noget. Man får det jo så skidt. Så jeg vil sige, du ikke har noget søvn. Ja, altså. Præcis. Shit. Så det er jo alle former, hvor jeg bare tænker sådan, jeg ved ikke, om jeg vil sige, at jeg fortryder, men jeg på en eller anden måde var jeg glad for, at jeg tog med, og fandt ud af, okay, det her, det skal jeg aldrig gøre igen. Men på en anden måde, så tænker jeg også, måske skulle jeg bare have lyttet til mig selv, eller tænkt måske lidt mere rationelt at være sådan, prøv at det ender nok galt. Måske skulle du bare blive hjemme. Så jeg vil sige, det er sådan lidt 50-50 på en eller anden måde. For jeg synes, altså mens jeg var dernede, sådan min shoppingtur, det var pisse sjovt. Så jeg var sådan, der var også nogle ting, hvor jeg sådan tænkte, ej okay, det var faktisk også noget godt, du tog med dig. Ja, ikke? Så sådan, jeg tror, det er sådan både lidt over. Altså, men nu, når jeg rejser, så er jeg meget, meget sådan opmærksom på, sådan, hvor jeg bor henne, hvad jeg skal lave, og hvem jeg er sammen med, og sådan noget. Så jeg vil sige, jeg føler også, at jeg har lært noget af det. Jeg er sådan, okay, jeg skal i hvert fald aldrig bo på det hotel igen. Kan du tage det med dig ud, når du skal ud og rejse, det der med struktur? Det må godt følge dig på en ferie, sådan, hvad skal vi?
Hvem er der altså, med? Jeg er sådan en, jeg har en full detail plan på min telefon af, sådan. jeg er sådan, okay, vi flyver 15.30, og jeg lander kl. 18.30, så er der baggage drop over, for så er det ud i bussen eller i en taxa. Den er bare fyldt med punkter. Ja, lige præcis. Ja, så sådan, det er godt. Det er meget sådan, og så er jeg også sådan en, altså jeg kan godt sidde og bruge 2 timer på at finde ud af, hvad for hotel jeg bor på, og hvor det ligger, og om der er sådan nogle skræmhistorier eller sådan noget omkring det. Så sådan, jeg føler også, det har givet, altså selvfølgelig slapper jeg mere af i det, når jeg for eksempel rejser med min mor. Så er jeg bare sådan, så det er min mor, der styr på tingene. Jeg læner mig bare tilbage og sådan, yes, jeg er bare på ferie. Men sådan, hvis jeg selv skal ud og rejse med nogen, så er jeg meget sådan opmærksom på, hvad vi skal, og hvor vi er henne og sådan noget. Ikke? Men det kan jeg faktisk også godt genkende. Ja. Der kan jeg godt lide, der er et eller andet, man kan følge sig til på dagen. Sådan, hvad sker der og sådan noget. Ja, lige præcis. Og nu, jeg havde jo der i 2G, jeg havde købt studietursbillet, og var klar til at tage afsted. Og så der 5 dage inden eller et eller andet, så får jeg sagt til drengene og klassen, og jeg havde en lang snak med min klasselærer, og også med Mikkel, hvor det var sådan, at jeg kunne bare ikke overskue det. Men jeg har exceptionelt meget fortrudt, at jeg ikke var med. Ja. Men set i bagspejlet forstår jeg også godt dengang, hvorfor jeg ikke tog med. Ja, lige præcis. Men når jeg så fandt ud af, altså et par måneder efter, da jeg først forklarede nogle af drengene, at okay, der var faktisk noget, der drillede mig lidt. Ja. Der var bare altså ingenting på samme måde. Nu har vi booket valg T, og vi skal 4 dage på blåbogstur, og jeg tager med drengene på ferie og sådan noget. Så, altså, men det føler jeg også er en vild god sådan, milepæl, og sådan kigge tilbage og tænke, okay, måske jeg tog ikke med, men sådan, jeg har lært af det, og sådan ved, okay, nu, der kan jeg godt. Sådan, det føler jeg også sådan, måske er meget sådan god ting, at sådan, selvom man kan godt fortryde det, men så ved man også sådan, okay, til en anden gang, så skal jeg bare gøre det. Man tager noget med sig. Præcis, så sådan, jeg føler måske også sådan, så lærer man på en eller anden måde af det, ikke? Altså sådan, fordi jeg tænker, jo, måske set i bagspejlet, så kunne jeg måske også godt, det havde nok været bedre, hvis jeg bare var blevet hjemme, ikke? Men jeg er sådan, nu har jeg bare lært af det, ikke? Del mere crazy. Jeg har nok overlevet at være dernede. Virkelig dramatisk. Jeg var også sådan til Mikkelsen, det må være det sygeste, du nogensinde har prøvet der, ikke? Du får bare kastet alt det der udbygning. Men vidste det med din klasse godt, at du havde det sådan, eller kom det bare sådan lidt ud af det blå? Altså, min veninde Josefine, som jeg også så i seng med der, hun vidste godt. Jeg sagde til hende, var det hende, der fik det var hende, der fik puls, og kigger på maven og sådan, okay, den trækker vejret. Så jeg tror sådan, jeg siger det til hende, men hende er kendt siden vi gik i 1. G, så hun vidste godt, og nogle af de andre piger, sådan, jeg måske mere sådan overfladt sådan fortalt det. Måske været sådan, at piger bare lige så i ved det, sådan, jeg har det hovedet, det sådan, det gør det sådan lidt svært, hvis jeg var lidt nogle gange lidt ukoncentreret, så sådan, jeg havde sådan overfladisk fortalt det. Men jeg kunne så give, eller en for, for min klasse, der hedder William og Markus, dem kan jeg huske, at jeg sådan, de sådan kigger på mig sådan, er du okay? Nej, jeg er fucking ikke okay. det når der lige er en, der siger, er du okay? Præcis. Så bruger du bare sammen. Præcis, så jeg var sådan, nej, det er jeg ikke. Altså, jeg er på vej på et fly hjem, så jeg kan ikke være her. Og de er jo bare sådan, de er jo bare sådan, hvad sker der? Og så var jeg sådan, jeg kan ikke være her. Det kan jeg bare ikke. Altså, jeg kunne ikke rigtig forklare dem, hvad det var. Jeg var bare sådan, jeg kan bare ikke være her. Det kan jeg bare ikke. Så sådan, jeg siger det sådan, til dem og til pigerne fra klassen. Og sådan, de andre sådan, fra min klasse, de var sådan, er du okay? Og jeg var sådan, ja, jeg har det fint. Jeg skulle bare ikke være der. Og så der var ikke rigtig så mange, der sådan stillede spørgsmålstegn. Der var ikke nogen, der var sådan, what the fuck, hvorfor tog du hjem? Det er ikke, de var sådan, det var meget sådan, når du tog hjem, okay, cool. Sådan, whatever. Det var ikke sådan rigtig noget. De ikke mere over det. Nej, præcis. Det var ikke rigtig noget, sådan, folk gik op i, føler jeg. Men Oscar, nu var du havde jo the guts til at tage afsted. Du var på studietur. Var det fedt? Ja, jeg synes fandme, det var en god tur, men det har aldrig rigtig sådan påvirket mig, det der med at sådan komme ud og rejse og sådan noget. Det har jeg altså bare synes var fedt. Men hvor var I hen? Vi var i Berlin. I var i Berlin? Ja. Okay. Og så var det... spiste døgner. Vi fik godt mange døgner ned. Ej, men det var jeg var fandme glad for det, også fordi vi havde et godt værelse og sådan noget. Så det var en god tur for mig. Men man kan selvfølgelig godt forstå det for jeres synspunkt. Ja, lige præcis. Men det er også sådan, men jeg føler også, når jeg sådan tænker over det sådan bagefter, så er man jo også bare sådan, altså, hvorfor gjorde jeg sådan det er så dramatisk? Det er jo bare en rejse, og så, når man så tager ud igen, så er man jo også bare sådan, altså, for fanden. Det er ikke, men sådan, det lyder også nogle af de ting, de andre fortalte, da de kom hjem. Jeg var også bare sådan, jeg vil ikke engang høre om det. Jeg gider ikke engang høre om det. Sådan, man fortryder helt, man tog hjem, ikke? Jo. Men det er også det, der er jo nogen... der altså går på gymnasiet nu i 1. G eller 2. G, som snart skal på studietur. Der er jo sikkert nogen, der også overvejer ikke at tage med af alle mulige grunde. Så man kan jo sige, gør lige op med sig selv, sådan, men også lige prøve at presse den lidt. Måske ikke så langt, som Anna har presset. Nej, jeg skulle til at lade mig med at tage den så langt.
Men man må godt lide. et godt råd er måske, at man skal tænke sig, at man er en, der har en tendens til at bakke ud, eller sådan gå i panik. Ja. Så tal lige med en klasselærer om de synes, det er en god idé. Fordi der er jo også nogle gange, hvor så er det også sådan, kan skolen forsvare at tage dig med. Så er det jo også sådan, er man i tvivl, er man sådan lidt, okay, fuck, skal jeg gøre det, skal jeg ikke gøre det? Tal med nogen fra klassen om det, tal eventuelt med en klasselærer om det, hør hvad de tænker, fordi at jeg tror, at det er virkelig en dårlig idé at presse sig selv lige så meget, som jeg gjorde, fordi det kan man jo høre, det kommer der ikke noget godt ud af. Så ender man på en flyver hjem. Ja, præcis. Men jeg vil sige, det der virkelig også hjalp mig, altså når jeg kigger tilbage, det var det mest åndssvage, der i 1. G og 2. G, altså jeg overtænkte bare meget. Det var sådan, alt, så tænkte jeg sådan nogle værste scenarier, og også lidt OCD, sådan, hvis jeg gør det og det, men jeg har aldrig sådan fået nogle bogstaver eller noget. Jeg har lige været til en psykolog en gang, og lige høre og sådan. Men det, der virkelig hjalp mig, altså det var, da jeg sagde det til mine kammerater, mine venner, der var lige 2, der vidste eller sådan noget. Men når jeg fik sagt det til klassen, og til min klasselærer, og jeg havde snakket med Mikkel, og jeg havde med min lærer sådan, og studievejlederen, det gav kæmpe ro på. Jeg havde sådan lidt samme følelse som dig, det der med, altså nu behøver man ikke gå og gemme det med studievejlederen ned, hvorfor der nogle gange har været nogle problemer, hvis man ikke afleverer, eller lige kommer for sent. Ja, præcis. Lærerne ved det, og når vi har været på de der ture, så jeg bare lige kunne give 2 puff til min klasselærer, lige kigge på, og så tager han mig med. Eller Mikkel, eller. Men jeg tror også, det er sådan det, der er vigtigt, fordi at jeg var meget sådan i gymnasiet. Jeg føler tit, man hører sådan, når man kommer i gymnasiet, sådan lærerne, de er pisse ligeglade, og de giver ikke en fuck, og fordom. Præcis, virkelig fordom. Sådan, de aner ikke engang, hvad du hedder og sådan noget. Og det synes jeg bare virkelig er sådan en stereotype, der skal slås fuldstændig ned på, fordi eller også har vi været exceptionelt heldige, for jeg føler, at de har været gode at snakke med. Ja, altså jeg vil sige, det kommer også an på, hvilken lærer man har. Der er jo selvfølgelig nogen, man snakker bedre med end andre, men jeg vil bare sige, jeg synes generelt... nu? Jeg synes generelt virkelig, at der er nogle ufattelig søde og sådan forstående lærere. Altså jeg har aldrig nogensinde sagt noget til nogle af de lærere, hvor de bare sidder og kigger på mig og tænkte, okay, whatever. Nej, kun kærlighed. Det er det, man har også lagt mærke til. Der er jo mange, altså lige pludselig, som tager en snak med en klasselærer, eller får hjælp af en lærer. Så brug det. Altså, jeg skulle lige til at sige det hjælper fandme. Det hjælper især i meget. undervisningen. Tror jeg, nu kender jeg jo kun til Oscar der og mig selv. Men jeg tror, at der er jo 100% også nogen i min klasse, der kæmper med et eller andet, der kan gøre deres afleveringer svære, der kan gøre et eller andet svære. Der er mange på tværs af årgangen, tror jeg, og hele gymnasiet. Det tror jeg virkelig også, der er. Jeg tror bare, at det, der er med det er jo sådan, at man... Altså, jeg tror ikke, folk er bange for at blive judged, for jeg føler heldigvis, vi er sådan en generation, hvor det ikke er sådan noget, man står og peger fingre hinanden og står og griner. Men sådan det der med bare lige at få det sådan sagt rigtigt, altså sådan, du ved, så siger man det måske lige til sådan 2-3 venner fra sin klasse. Men sådan det der med bare at sige det ud, og være sådan, bror, guys, altså, jeg er fucking dårlig til at koncentrere mig, eller jeg er pisse dårlig til at det her, og sådan, det er ikke fordi, jeg ikke har lyst, det er bare noget med mig at gøre. Og sådan, jeg har aldrig oplevet nogen være sådan, okay, what the fuck. Altså, alle er jo så søde og forstående, og sådan, der er jo ikke nogen, der sidder og laver sjov med det, eller griner med det, og lærerne er jo også sådan, okay, perfekt, nu ved jeg, hvorfor du måske ikke lige altid er super motiveret, eller super god til at koncentrere dig. Så jeg tror, et rigtig godt råd for mit vedkommende, det er også, hvis man skal på studietur, så tal lige med nogen om det inden. Sig sådan, okay, er der noget sådan, har I det skidt med at sove ude, eller har I det måske stramt med at være et nyt land, eller sådan, du ved, er der noget sådan, hvor at, sådan, altså, det kan måske være noget af det, der trigger det, fordi så tal om det med jeres klassekammerater. Fordi man skal i hvert fald ikke være pinlig om det. Nej, overhovedet ikke. Men det var det, jeg følte, det var sådan lidt i starten, at det var godt nok pinligt for mig at sige 1. eller 2. G. Der er sådan nogle ting, der er lidt for meget for mig, når jeg kommer ud med sygt mange mennesker og et nyt sted og sådan noget. Men da jeg først fik sagt det foran klassen, altså jeg synes virkelig, det var mærkeligt at stå foran klassen og sige sådan, hey, jeg tager ikke med på studietur, det er grundet det. Så efter det, når vi har været på ture og sådan noget, jeg kan lige så tydeligt huske, så er der en fra min klasse, der kommer op til mig. Jeg snakkede ikke så meget med ham på det tidspunkt. Så siger han bare sådan, hey, er du okay? Og hvis der er noget i løbet af dagen her, endelig bare kom hen til mig, så finder vi ud af noget sammen. Ej, hvor rart. Altså, så det der med, at der er nogen, der ved det, det er ikke pinligt. Nej, de vil ikke gøre grin med det. Nej. De vil bare sådan høre, hey, præcis. Jeg skulle sige, det er jo så fedt, når man får et grundlag. Det kan man jo også godt selv genkende. Jeg er jo også nogle gange, når der er nogen fra min klasse, der har været sådan, hey, bare lige sådan, det her, derfor. Så er jeg sådan, okay, perfekt. Sådan, super. Er der noget, I sådan har lyst til? Sådan, kan jeg gøre noget? Sådan, skal jeg sige noget? Altså, du ved, det føler jeg jo også, når man selv får det at vide. Men jeg tænker, synes I, det har været anderledes, fordi I har været drenge? Altså, at det måske som pige kunne have været lidt nemmere at være sådan, okay, jeg har angst eller ADHD, fordi det er lidt mere normaliseret i gåseøjne. Det ved jeg faktisk, altså på en måde ja, vil jeg nok sige. Fordi der er jo det der med, at drenge, de er jo ikke sårbare. Nej, præcis. Der skal være alt det der, hvor piger, de kan jo godt sidde og trøste hinanden lidt i klassen, ikke? Ja. Det er jo ikke, fordi man sidder og keder det i klassen. Nej.
Jeg tror faktisk, at det var i hvert fald svært for mig at sige til drengene til at starte med, at der er noget, der driller lidt. Jeg ved ikke... Jeg synes altid, du har været meget åben. Ja, personligt jeg vil bare hellere fortælle det. Altså, fordi jeg kan virkelig have nogle skøde dage og nogle skøde uger og sådan noget, og nogle skøde måneder. Også det der altså nogle gange om morgenen, så kommer Oscar sådan hen, og sådan, der skete det her i går, så jeg er lige lidt nede i dag, bare så I forstår, eller et eller andet. Præcis, Det vil være noget med alt muligt, der driller, ikke? Jo. Og så giver det jo mening. Så er det nok ikke lige den dag, man skal gå hen og nej, lige præcis. Nej, men det er jo også det. Men det er jo også... Jeg føler virkelig, det er sådan... viser også bare en ufattelig sådan stor emotionel intelligens, så man kan ligge sig fladt ned og være sådan, prøv gutter, i dag, jeg har det elendigt. Sådan okay, kæmpe respekt. Præcis, virkelig kæmpe respekt til folk, der gør det, fordi det er også bare, det gør det også bare nemmere for folk i klassen at vide sådan, okay, måske lige den her uge, sådan, vil jeg lige den her person være. Sådan, det er ikke lige den her uge, vi skal sidde og prikke til dem og sige alt muligt åndssvagt. Sådan, det føler jeg virkelig også er sådan stærkt, at man kender sig selv godt nok til at vide, at man kan gå over og være sådan, prøv i dag, det er bare ikke dagen. Altså. Så nu ved I det. Næste fællessamling, der laver vi en stand-up konkurrence, hvor at alle dem, der har lyst til at sige noget, de rejser sig op og siger noget, og så ved alle det på skolen. Så giver vi lige en hånd til alle, der gider komme og sige det. Ja. Ej, men det er rigtigt det der med, når man sådan, det hjælper i hvert fald meget. For eksempel, hvis du nu har haft noget, Sim, så at du lige kommer og siger det til os, fordi så ved vi, at i dag, der skal vi virkelig ikke tage pis på det. Ja, præcis. Ja. Fordi det kan man godt mærke, det påvirker folk, når man gør det, når de har et eller andet, man ikke har sagt det. Ja, der er sket et eller andet, eller sådan noget. Det værste er også, man kan jo også godt mærke det på andre mennesker, når der er noget, der går dårligt. Sådan, der er jo ikke, man kan jo altid få det meste mærke det, og det er også derfor, nogle gange så er det bare nemmere at sige, fordi... Er du okay? Ja, det er fint. Ja, det er fint, ja, præcis. Der kommer en dårlig de der dag? Nej. Undertekster på dansk. Ja, det er fint. Ja, det er fint, så fint. Ja, okay. Skal jeg læse imellem linjerne her, eller hvad er det, der sker? Det er også sådan, jeg også sådan, for det meste, så er det bare nemmere at sige. Altså, fordi man kan jo godt mærke det også nogle gange til de andre, hvis de ikke siger noget. Jeg er bare sådan, er du okay i dag? Altså, det er jo også fair at sige sådan, jeg vil bare helst ikke have I snakke sammen. Ja, præcis. Jeg overgår det faktisk ikke. Hold kæft. Gå væk med jer. Ja, præcis. Please hold skæft. Ja, gider ikke høre på jer. Nej, lige præcis. Ja. Men her til sidst skal vi så prøve lige at køre en runde, hvor vi siger 3 gode tips til, hvis der er nogen derude, der knokler med lidt. Ikke? Ja, til en god gymtid. Ja. Hvordan kommer man igennem gym? Ja. Anna, vil du starte? Det vil jeg gerne. Jeg vil sige det sådan, at jeg synes, man skal, hvis der er noget, der er svært, så skal man snakke med hinanden om det. Ja. Det synes jeg er en rigtig vigtig ting, fordi selvom man måske går og tror, andre sådan tænker, fuck, altså, what the fuck, du er bare pisser til andre. Ej, det er ikke, men det er man ikke. Det er så normalt, og der er nok flere i ens klasse, der struggler, end der ikke struggler. Så snak med hinanden om det. Der er ikke nogen, der synes, det er pinligt. Mit andet råd vil måske være sådan, jeres lærer og studievejledere, sådan, de er her for at hjælpe jer. De er her ikke for at sidde og glo på jer og tænke, fuck nogle møgunger. Altså, sådan, så gå til dem, snak med dem om det. For det meste, så er det altså søde og rare voksne mennesker, som bare rigtig gerne vil hjælpe. De har arbejdet med unge mennesker i mange år. De har arbejdet med unge mennesker i mange år. De vil både hjælpe fagligt og sådan privat. Altså, sådan snak med dem om det. Og så mit sidste råd, det vil være, at jeg synes, man skal være god til at være social i gymnasiet. Jeg synes, det er en god ting, at man laver nogle ting med sin klasse, fordi det får det ligesom til også at gøre det lidt nemmere. Altså hvis man sådan hygger sammen, tager i byen, tager til fester, laver en julefrokost, en påskefrokost, whatever, så er det også nemmere at nogle gange snakke om de lidt svære ting med hinanden, fordi man både kender hinandens gode og sådan dårlige sider. Ja. Det tror jeg vil være min bedste råd. Synes jeg var gode råd. Ja, hvis jeg lige skal give 3, så vil jeg først og fremmest helt enig med det der med, at men man skal snakke med ens venner og ens lærer og studievejlederen. Altså, de alle sammen, de er der for dig. Yeah. Altså, for det meste af dine tætte venner, de vil altid være der for dig, og dine lærere, de er der også. Så det er helt enig med. Køre på løbehjul. Ja, jeg begynder at køre på løbehjul, det hjælper. Og det så, og så mit andet råd, det vil nok være, hvis der er en eller anden, nu har jeg gået i noget, der hedder Tuba i et års tid, som er noget for unge med alkoholproblemer og med forældre med alkoholproblemer. Yeah. Så det har fandme hjulpet mig at være i sådan noget gruppeterapi, hvor der sidder en psykolog, men hvor det er sådan frit, man snakker rundt og sådan noget, fortæller. Så det synes jeg fandme, det hjælper. Og så det sociale, være social, lave ting med et par få venner, lave ting med hele klassen. Ja, lige præcis. Jeg tror, jeg vil sige, jeg vil holde det kort. Jeg vil sige struktur. Få styr på den struktur. Du skal igennem 3 år. Ja. Så vil jeg sige det højt. Altså, tal med venner, tal med lærere, som jeg siger. Og jeg er meget kedelig for at sige det samme som jeg andre, men det er så vigtigt. Jeg vil sige det sociale. Altså, både du kan balancere dine venskaber, gymnasiefesterne og arbejde, men det blander også lidt under struktur. Ja. Tag med til det, du kan. Præcis.
Hyg dig, få det bedste ud af det. Det går faktisk hurtigere, end man tror. Ja. Vi har 6 måneder tilbage. Det er skørt at tænke på. Præcis. Ja, det er helt og vanvittigt. gym, det er sjovt, selvom det er hårdt. Det kan også være sjovt, ikke? Lige så hårdt, som det er, lige så sjovt er det også. Det er også lidt, jeg vil hvad man sige, gør det til. hvis til jer NG'er, det er virkelig hårdt, det ved vi godt, men hold ud, fordi I kommer igennem. det 3.G, det fungerer sjovt. Jeg synes, der var kæmpe forskel, da man gik fra 2G til 3G. Der var bare meget færre afleveringer og timer. Ja, man lærer folk bedre at kende. Ja, man er det var meget sjovt at være i klassen. Ja, og så faktisk også en anden tip, jeg har tænkt på, fordi der er vildt mange, hvor jeg sådan hører 2G'er, hvor de sådan, vores klasse, vi er ikke sådan rigtig så gode til sammenhold og sådan noget. Jeg kan også huske, jeg var sådan, det første år i sådan 3.G, vores klasse sådan for alvor, vi laver noget virkelig meget sådan sammen nu. Ja. Altså, hvor jeg sådan, så hvis det ikke lige går så godt i klassen, sådan tag noget initiativ. Ja. Det hjælper virkelig meget på det, fordi det kan også godt være svært. Det gjorde det også for vores. Den var altså... den var det meget kunne også halve lidt bare. i 2G. Men altså, vi føler 3G, der blev det rigtig fedt. Ja, der blev det meget bedre. Det går op for alle sådan, det er vores sidste år her. Ja, vi skal hygge os sammen. Vi sammen. skal have det sjovt. Ja. Så alle snakker på kryds tværs nu. Vi fik også lidt et los i røven, fordi der var 6 personer stoppet i vores klasse. Så det var sådan lidt... Ja, okay. Og alle deres begrundelse var bare sådan... dårlig på grund af det sociale fællesskab. Så vi sådan, hey, nu skal vi vise dem. Vi var lige taget sammen. Så det var godt. Ja. Men tak for snakken, og tak fordi du gad være med, tak Anna. Tak for, at jeg måtte være med. Det var mega hyggeligt. Vi håber, at det var spændende at høre lidt om det, og måske I kan tage noget med. Ja, forhåbentlig. Ja, det var fedt. Ja. Yes. Tak for det. Tak for det. Du har lyttet til Lyden af Endnu. Husk, at du kan lytte til alle tidligere episoder på Spotify og Apple Podcast.